Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille fodbold på en trampoline, eller hvad? Helt sidst antenne på en trampolin. Kunne du ikke finde på noget bedre end en trampolin? Hvad fanden? Nu skal Anton lige hente bolden. 1 hours playtime. Anton, du er endelig kommet tilbage. I skruede. På der. Jeg skruede lige. 1-0. Lige at være mål der. Ja, I må da gå! Jeg er lige ved at være mål der. Nu skal jeg score igen. Jeg har bolden. Jeg skyder! Jeg scorede! What a goal. Det var ikke en... 2-0. Ja! Nej! Så tæt på.